Det handler om 4 desperate mennesker, der går sammen om at åbne en café. Og det skulle de aldrig have gjort. Men det skal jeg kunne spare og samarbejde med en, som ikke engang kan vinde sit eget slips. Der bliver altså ikke sparet på noget i nat, var det her? Så i troen! Stop! Hold on, jeg sæver i! Stop! Så går vi! Så går vi. I virkeligheden er det Lilian og Betsys idé at starte en café. De er ude af arbejdsmarkedet, nede med stress. Stress er faktisk det bedste, du kan få, jo. For når du ligger der i sengen, paralyseret, går ned med stress, så tager du dit liv op til overvejelse. Tænker over dine prioriteter, tænker, var det det? Jeg har jo altid gået utrolig meget op i politik, og jeg har da flere gange fået at vide, at jeg vil have en god chance ved næste kommunalvalg. Jeg tror ikke, din lokalforening synes, stress og tillid var 2 forenelige parametre. Men det er Bjørn, den mystiske fremmede, der for alvor giver drømmen vinger. Betsy, Lilian. Her er mit indskud til en fucking café. Kontant. 1,5 mil. Er de sort maler? Ja, der er både sort og hvidt imellem, men jeg garanterer for, at der ikke er blod på. Hvorfor skulle der være blod på? Hvis vi skal være kompagnoner, så vil jeg ikke lyve for jer. Jeg har siddet inde i Horsens statsfængsel engang. I forrige årtusinde. Er du kriminel? Ja, det var jeg. Man laver så meget shit, når man er ung. Kan I huske Vestergadedrengene? Var du rocker? Du kan godt beholde de rockerpenge for dig selv. Kom, Betsy. Kom så! Men ingen café uden lokale. Og dem råder den ensomme kattekone Helle Pia over. Jeg er arbejdsløs, Big surprise. så jeg må godt være med i det her. Ja, selvfølgelig er der. Hvad snakker hun om? Har du drevet en lignende virksomhed før? Jeg har læst kunst på universitetet i Aarhus. Der er kun én ting, der er mere dødssygt i moderne kunst, og det er Aarhus. Og så er de et team. Hold dog kæft, din fæs, Matzo! Jeg vil virkelig anbefale, at vi gennemfører tester og evalueringer, før vi underskriver. Så gør vi kraftigt med. Det er utraditionel procedure, det her. Så er vi så med et team. Og så er de et team. Og det skulle de aldrig være blevet. Nej, jeg kan ikke lide det. Jo, du er så dejlig. Du er så dejlig. Nej. Kom nu, vingummiarm! Jeg kan kraftedeme med han bolle til kilden. Ja! Ja!